Du har gjort. Så er det ved at være tid. Ja, Hvad det er tænker det. du? Jeg er spændt, og jeg vil passe på, men samtidig give den godt med gas. Jamen, det var meget fedt. Se her. Er det svært? Lidt, ja. Okay, men fedt. Ja. Jeg er kommet mere og mere fart på, men hold kæft, hvor ryster det meget i hænderne, mand. Jeg kan godt mærke, at jeg skal træne lidt mere, hvis jeg skal kunne holde ordentligt fast. Det var fedt. Lige til at starte med skulle jeg lige have fat på, at den rev lidt mere til, og at den kørte lidt hurtigere, og så balancen. Men efter man har vendet sig lidt til det, så synes jeg egentlig, det går meget fint. Og, jeg synes, jeg fik noget ud af det, og jeg fik lige vendt mig til det, så jeg synes, det var fedt. Og jeg vil også gerne sige tak til alle dem, der hjalp mig her i dag. Du har gjort.